Men også gå og kigge på det der stol, Johan. Ja. Hej, jo. Så kan du også få den lille pause. Sådan der. Jeg har reserveret billetter til aften. Sådan der. Ja. Okay. Øj, op på ti. Nej. Ja, du lad, stelpa. Jo. Ah. Ja. Sådan der. Hej, pappi. Hej, vil du komme? Kom til, pappi. Kom til. Oi. Op igen, kom til. Ja. Op igen. Kom til. Nej, okay. Hey. Er det? Vil du bare det snur? Hvad har vi? Kom her, hallo, Röskva. Skal du have din ske? Kom her. Hallo. Jo. Det er sgu det, der kommer, Röskva. Hvad har du kommet hjælp af, Röskva? Ja. Er du med? Ja.